man får kontakter med naturen på en helt anden måde. Og det der, man siger, at man står på vandet, det er et helt fantastisk følelse at stå lige op på vandet og kan være inde i naturen på den måde og se naturen fra en anden perspektiv. Jeg har en stilling på gymnasiet, som er, hvor jeg har alle frivillige med IB-elever. Jeg er sådan counselor og coach, kan man sige. IB-eleverne skal ud og lave noget, der er fysisk aktiv, og de laver noget frivilligt arbejde, og de laver noget kreativt. Og så er jo noget, vi tænkte her i klubben, det er så fantastisk, og gymnasiet er lige rundt om hjørnet, at de skulle få tilbud at komme ud og stå på vandet. Stuart, han kom hen til mig og spurgte, om jeg ikke ville med, og så tænkte jeg, jo, det vil jeg egentlig gerne. Fordi jeg har også prøvet at være ude at surfe i Hawaii, og så tænkte jeg, at det kunne være, at det var lige så sjovt som at surfe. Indtil videre, så synes jeg, det er rigtig sjovt. Og jeg har ikke faldet lige så mange gange, som jeg gjorde, da jeg surfede, så det er altid et bonus. Padle lige ud, det går helt fint, men det der med at dreje, det skal jeg lige øve mig lidt med. Det har været den hurtigst voksende sport, og jeg tror, altså det er fordi, det er så nemt, når man har sådan store all-around boards. Alle kan gøre det. Vi har børn ude, vi har ældre mennesker. Folk går ud for første gang i dag. Så det er meget nemt at komme til det, og man bliver hurtigt god til det, sådan begynder. Jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, gymnasiet har taget. Fordi det er måske ikke lige alle, som har mulighed eller for at komme ud og prøve sådan noget her til hverdag. Så det er fedt, at de giver muligheden for, at vi kan få komme ud og prøve det gratis.